Jamen, mit navn er Oliver Vincent, og jeg er en af gruppemedlemmerne i den her opgave, vi har fået her på 3. semester. Jeg hedder Dicte Tinks, og jeg er med i den her gruppe med det her projekt, som vi har opstartet. Jeg hedder Nina Fausing, og jeg er en del af det her skoleprojekt. Jeg hedder Josefine, og i det her projekt der fik vi til opgave, at vi skulle finde en virksomhed. I start februar 2026, der var det sådan, at vi fik den her opgave, 3. semesteropgaven, som går ud på at finde en klient og dermed skabe noget værdi for dem. Så har vi fundet frem til Kok og Vin, aftalt et møde med Steffen, som er medejer af Kok og Vin. Steffen, som ejer Kok og Vin, gav udtryk for, at de er meget jordnære og ikke så formelle, som man måske egentlig tror, de er. Vi fik lov til at have et interview med restaurantchefen Frederik, hvor at vi egentlig brugte lidt tid på at finde ud af, hvad vi gerne ville. Jeg tror, den yngre del, det er også der, hvor vi tit synes, det er sjovest nogle gange. Altså, for nylig havde jeg nogle fyre inde, som viser, at han er engageret i noget vin. Det er jo de bedste at give noget videre uden at så prøve lige at smage det her. Den målgruppe er meget sjov. Så vi tog en samtale med dem, hvor vi så fandt frem til, at de rigtig godt kunne tænke sig at ramme lidt mere en yngre målgruppe. Så efter vi så havde interviewet Frederik, så kunne vi jo så begynde at udarbejde nogle målgruppeinterviews og teste derpå, eller finde ud af, hvad vores målgruppe egentlig efterspurgte. Så gik vi så ud og lavede noget research på selve målgruppen, som de rigtig gerne ville ramme. Og der lavede vi nogle semi-strukturerede interviews med nogen inden for målgruppen, hvor vi rigtig gerne vil høre omkring deres pains og gains i forhold til mødet med Kok og Vin eller en restaurant i deres segment. Der gik vi i gang med noget research og noget analysearbejde, hvor vi blandt andet hævde fat i Oakers Brain-model, og vi lavede et affinity-diagram for at spore os længere ind på målgruppen. Og på baggrund af den affinity-diagram, der fik vi registreret nogle pains og gains hos målgruppen. Ud fra Affinity-diagrammet, der kunne vi simpelthen finde svar på, at der var et mismatch mellem brand image og brand identitet. Nu er det jo start marts, så vi kunne begynde at brainstorme i løsninger ud fra de problemer, vi ligesom havde fundet i vores undersøgelser. Ud fra idégenereringen, så fandt vi jo frem til, at vi gerne ville prøve at lave noget, der skulle virke lidt mere jordnært. En form for kampagne. Ud fra det, så fandt vi ud af, at vi godt kunne tænke os at lave en kampagne på sociale medier, ved ligesom at opløfte den og derved fremme det her, som de gerne vil vise sig selv. De vil gerne fremstå mere jordnære, og det er ligesom det, vi gerne vil have udbredt. Og derfor kommer jeg frem til konceptet med Vin i fokus, som ligesom skal have noget at gøre med at være lidt sarkastisk, have nogle sådan lidt sådan sjove udsagn på plakaterne, hvor man stadig viser vinen frem, og hvor at der stadigvæk også er noget information, som bliver givet på en lidt mere jordnær måde. Men så skete det jo. En form for strategi til, hvordan de kan fortælle om, når de får ny vin ind, og hvad for en vin, der passer til hvilken mad. Det er fint, ja. Og hvad der sådan, måske sådan, både af, uden at gøre det for spraglet, så på en eller anden måde, hvor vi kan lave det, hvor det stadig sådan virker lidt jordnært. Så fik jeg den idé, at det kunne være fucking fedt at lave en kampagnevideo. Da Josefine hun kommer med hendes argumentation for den her video, der har hun faktisk allerede planlagt alting. Okay, min idé. Det er en lidt anden tur, vi kører med. For der har jeg haft rigtig meget fokus på det her med brand image og brand identitet. Og den her kampagnevideo, det skulle være en, hvor man så det fra målgruppens perspektiv. Og den forestilling, som den her målgruppe har om, at de er lidt fine i dem, og hvordan kan vi så formidle til dem, at hallo, så fine er vi heller ikke. Og så har jeg kommet på en reklamevideo. Altså, Josefine er super dygtig, men jeg føler lidt, at der ikke blev helt lyttet til vores argumentation, ellers var vi bare dårlige til at argumentere. Og ligesom det, man sådan skal have frem i den her kampagnevideo, at okay, målgruppen tror først, at det er
mega fint. Og så når de faktisk kommer ind på stedet, så finder de ud af, okay, det er egentlig nice nok. Det er en fucking god idé. Jeg lavede en wireframe, eller en storyboard. Det her, det er fortælling. Og her der bruger vi storytelling. Jeg må indrømme, at jeg synes det her med at lave en reklamefilm, det synes jeg bare ikke er stedet for det. Og det gør jo også, at det er lidt svært for os at gå en anden vej, selvom at mig og Oliver måske var lidt imod det til at starte med. Altså, man har jo aldrig set en restaurantreklame i tv'et. Jeg føler ikke helt, at det er den rigtige vej at gå. Jeg ved ærligt talt ikke helt, hvad der foregår lige nu. 3, 2, 1, action. Vil du skænke mig du har godt... Action. Er du helt skør? De er jo kendt for deres vinmenu. Han skriver kokkervin. Yes, det er fint. Yes. Men også fordi, det er også fordi, at det der er problemet, det er jo lidt, at vi har jo nogenlunde af samme holdning. Og det er jo lidt, at nogle af de idéer, hvor det er, vi har prøvet at fremlægge det for gruppen, de bliver stemt ret hurtigt ned. Versus der er en, der får lov til lidt at træffe igennem med sine idéer. Og jeg synes bare, at hele det her flow med den her storyline, som allerede var etableret, før da vi nåede overhovedet snakke omkring, hvilken vej vi skulle hen, der var den bare lige pludselig lavet. Der var lavet i pausen og det hele, i fuld detalje og fuld gennemgang og bare kabang. Og så du ved, man kunne ikke rigtig modargumentere for, at det skulle være noget andet. Og så var det også fordi, hun har hægtet det meget op, sådan følelsesbaseret på, at hun har lært fransk. Merci. Bjergkop. Jeg kan ikke engang, altså jeg mener det helt seriøst. Jeg kan ikke engang lide fransk. Jeg føler mig bare i hvert fald tabt i det her, og jeg føler sådan lidt, at jeg bliver ikke lyttet til, selvom det egentlig er mig, der skal filme, det er mig, der skal komme med alle de her bud på, hvordan det hele skal fungere, og jeg bliver ikke lyttet til. Jeg har mine kreative veje at gå, og det bliver bare ikke anerkendt. Jeg føler bare, at jeg bliver meget sådan aldersnedstemt her. Altså jeg kan godt mærke, at jeg er under meget pres, fordi jeg er den yngste, og jeg synes faktisk bare, at det fylder rigtig meget, at der er de her to mødre, der skal gå og holde styr på mig hele tiden. Det er lige det. Jamen, der har været lidt tumult i vores gruppe, og lige nu der er Digte syg. Digte er blevet syg nu, og jeg står sgu lidt tilbage alene. Men det vi har gjort, det er, at vi har sat os ned, mig og Josefine og Oliver, og talt ud om de her ting, hvilket har været rigtig godt, og alle har været gode til at bidrage i den her dialog, så vi er kommet videre. Så vi slog hovederne sammen og drøftede det hele, og kom frem til en lidt ny retning, hvor vi gerne ville tænke lidt mere strategisk. Vi sad selvfølgelig og snakkede rigtig meget i gruppen, og vi fandt faktisk frem til nogle fine løsninger. Vi besluttede os for at lave 4 forskellige indholdskoncepter. Vi kan lave vores brainbook og social media book. Jeg føler lidt, at vi alle sammen blev hørt. Vin i fokus, krøniker fra køkkenet, på menuen, og det sker også. Det var de 3 indholdskoncepter, som vi kom frem til, at vi gerne ville lave. Jeg synes faktisk, at Josefine, jeg og Nina har bidraget med en masse gode initiativer, der danner det her forløb nu. Jeg synes faktisk, vi er et rigtig godt sted lige nu som gruppe.
ja, så er jeg jo tilbage igen, efter at jeg har været syg. Og altså, det ser ud som om, at Oliver er blevet meget sådan, mere inde i Josefine og Ninas ting, og at de er glade sammen. I forhold til projektet lige nu, så synes jeg, det kører rigtig godt. Jeg er virkelig glad for, at Dicte også er tilbage igen. Nu må vi se, hvordan hun tager den nye drejning i gruppen. Men jeg føler virkelig, at vi har fundet vores plads, og vi har simpelthen fundet på nogle kloge beslutninger. Det er mit håb i hvert fald. Jeg kan bare godt tænke over, at jeg måske ikke er blevet hørt lige så meget, fordi at jeg har været syg, og at jeg har ligget derhjemme, og sådan, at det skulle være min skyld, at jeg er blevet syg. Så status den er, at vi har lavet en masse produkter, og dem har vi brugertestet. Og på baggrund af den feedback, vi har fået fra de her brugertest, så har vi lavet nogle forbedringer. Så det hele det fungerer egentlig ret godt nu. Men sådan må det jo bare være.